I denne guide vil jeg gerne vise dig, hvordan du fjerner din kædeskærm på cyklen. Og grunden til, at du skal tage kædeskærmen af, det er simpelthen fordi, at så kan du justere gearne. Det værktøj, jeg skal bruge, det er en stjerneskruetrækker og vores 2 hænder. Det første, jeg gør, det er, at jeg skruer den her stjerneskrue, der sidder ud, og tager den af. Og så kan man se, at det her stykke af skærmen, det er separat fra resten, og det er fordi, at jeg kan simpelthen trække det ud imod mig selv. Det kører i sådan en skinne. Jeg kan lige vrikke det sådan et gelænde, og så kommer det her stykke skærm af. Lægger jeg lige skruen ned i, så jeg ved, hvor den er. Det næste jeg gør, der er det lidt lettere at gå på knæ. Der sidder sådan 2 paler her, jeg lige kan vippe ind mod mig selv, eller nedad. Og så vipper jeg sådan set skærmen af. Så kører jeg lige pedalen frem. Og så kan jeg vippe skærmen. Og måden skærmen er lavet på, det er, at den inderste del af skærmen, den er lidt lavere end den anden, og så griber den yderste del, den griber sådan set henover. Så man skal vrikke den lidt, og nu larmer det en lille smule, men det er også noget plastik, man stille og roligt rister fra hinanden. Igen, lad være med at være for voldelig, for det er kun plastik. Men jeg trækker simpelthen den her del ud, og så vipper jeg den ud over, og så den øverste del, det er så her, det ligesom er bundet sammen af 2 dele, og der er det lettere, hvis man, nu den løsner sig ned mod pedalen, så kan jeg mærke den yderste del, så skubber jeg den yderste del stille og roligt ud af, og man kan ligesom se der, hvor skærmen skiller sig ad, så bare lige holde øje med, at det er ikke sådan helt symmetrisk. Kan jeg ligesom, her larmer det lidt, kan jeg stille og roligt riste den fra hinanden. Håber jeg. Sådan der. Og så kan jeg sådan vippe den herned. Det her, det er tilstrækkeligt i forhold til, at jeg kan stille gearne. Det jeg gør nu, det er, at jeg skal sige, der ligger også en separat guide i at justere gearne, men jeg kan godt forklare det ganske hurtigt. Der sidder sådan 2 gule prikker, og de skal simpelthen være, de skal være over for hinanden, så de skal være i niveau. Hvis de sidder fra hinanden, så sidder der en omløberskrue op på gearskifteren. Gearskifteren skal stå i 4. gear, og så kan man justere henholdsvis med eller mod uret, indtil de her 2 prikker står over for hinanden. Jeg har selvfølgelig snydt lidt og sørget for, at den allerede står perfekt, så nu vil jeg gerne sætte skærmen på igen, og nu kommer det nok til at larme lidt. Det jeg så gør, det er, at jeg tager den øverste del af skærmen, og så skubber jeg den op på plads, og så sørger jeg for, at at den øverste del af skærmen ligesom bliver sat på plads først. Sådan. Jeg beklager, det larmer lidt, men sådan er det. Så er den øverste del, som jeg fortalte før, det overlapper hinanden, og så kan jeg ligesom stille og roligt presse den ned over her. Og så skal jeg lige sige, inde i skærmen, der kan man se, der sidder sådan en gummistøtte, der er sat ind, og der ligger kæden ovenpå. Det er for, at kæden ikke ligger og rasler nede i kædeskærmen. Så sørg lige for, at kæden ligger oven på det her stykke gummi, og sørg for, at gummiet sidder fast. Det skal sådan køres ind i 2 skinner. Sørg for, at det sidder og danner sådan en bue inde i skærmen. Og det gør det, så jeg kan godt holde lige øje med, at skærmen at det passer sammen. Sørg for, den er ned her. Så kan jeg ligesom se, at det kablet løber ud i de 2 skærme, og sørg også for, at alt sidder over for hinanden. De her tak, de klikker på. Og nu kontrollerer jeg lige, at den ikke larmer. Det gør den heldigvis ikke. Hvis den larmer eller rasler, eller hvad man vil kalde det, så er det højst sandsynligt, fordi at det her stykke gummi er faldet ud af skinnen. Så prøv lige at løsne den igen, og så sikrer der, at gummiet det sidder rigtigt. Og kæden, som sagt, ligger og kører ovenpå gummiet. Godt.
Nu kan jeg montere den sidste del af skærmen, og det er den her lille del, og den kører som sagt, der er sådan en hak her, og tilsvarende hak, så den kører ind i en skinne, kan man nærmest sige, og så kører den bare på, og så kan man lige sørge for, at det sidder rigtigt, og så lige kører den på, sådan der. Og så kan jeg til sidst lige montere min stjerneskrue igen med stjerneskruetrækker. Og den holder så det hele sammen, og vi kontrollerer lige. Ja, men den larmer ikke, den rasler ikke. Alt er som det skal være. Så nu kan vi tage ud og cykle igen. Tak fordi du kiggede med.